ingen håb, men hun var god. Jeg havde ingen ro. Hun skulle med mig hjem i seng, for jeg var ingen artig dreng. Jeg var klar, men så fik jeg dette svar. Onani er hvad jeg kan lide. Det er bare sandt. Jeg piller hele dagen. Onani er bedre end at bolle 10. For med mig selv har jeg altid held. Yeah, jeg blev ked